er du Luther? Ja. Ej, kan jeg spørge om noget? Ja. Og hvor var det dig og paven i sådan blev sure på hinanden, eller sådan det der? Jo, altså mig og paven, vi har været uenige om nogle ting. Og det resulterer så i, at jeg blev smidt ud af den katolske kirke. Okay, farvel. Luther! Ja. Hvorfor var det, I blev uvenner? Jo, altså, det startede med det her aflad og tanken om skærstillen. Og det er, at de troede, at hvis at der var den her skærsild, som betød, at som man kom i, når man døde, efter der var mange dårlige ting, man havde gjort. Og så sagde kirken, at man købte de her afladsbreve, som gav en mindre til skærsilden. Og det var jeg imod. Det giver mening. Okay, farvel. Luther! Okay. Hvordan kom du til konklusionen, at skærsilden ikke fandtes? Skærsilden, den der ting der. Ja, jo. Altså, jeg tror på, at det kun er det i Bibelen, der sådan er rigtigt. Og der står intet sted i Bibelen om, at skærsilden og afladsbreve, det er en ting. Gør der ikke? Nej. Hvad? Og jeg har det her motto med Bibelen alene, som jeg går ud fra. Så det er derfor, jeg ikke tror, at det der med skærsilden, det er rigtigt. Så jeg blev løgn for? Ja! Yeah. What? Alle mine penge? Ja! Yeah. Hej Luther! Hej. Jeg har faktisk et spørgsmål. Hvad? Hvorfor blev du protestant? Jo, nu skal du høre. Det hele startede den grusomme dag, hvor jeg blev overfaldet og råbte efter Gud. Red mig. Jeg vil give mit liv for dig. Men så efter jeg havde givet mit liv til Gud, så fandt jeg ham her, Thomas, tror jeg han hed, som havde overfaldet mig tidligere, og han havde hængt sig selv, så jeg tænkte, det må være djævelens gerninger. Og så var vi jo nødt til at holde med begravelse for ham. Så jeg gav det første ord, og så gav Thomas' ven resten af talen. Der var meget hård periode. Det var meget sådan... Det var meget... Ja, Thomas, vi har været sammen og meget... Og vel... Og så efter vi havde begravet Thomas, eller hvad end han nu hed, så begyndte jeg altså at gå oprør mod den romerske kirke, fordi det er ikke i orden, det de gør.